Okay, jeg har en hemmelighed. En stor hemmelighed, som jeg nu endelig kan fortælle jer. Men først, så lad os lige fortsætte, hvor vi slap. Jeg havde netop rundet 100.000 subscribers på YouTube, og derfor lavede jeg en video, hvor jeg tegnede mit liv og fortalte om min rejse hertil. Jeg havde sagt mit job op i politiet for at lave YouTube på fuld tid, og jeg var ved at gøre klar til mit største projekt hidtil, nemlig Kom Keen med El på, som var et liveshow, jeg lavede sammen med den mandige El tilbage i 2018. Det show ændrede på mange måder mit liv som YouTuber. Efter Kom Keen med El på, lavede vi Tæller Tæller Ikke og til sidst Elens Revanche, og showsene blev bare større og større. At stå på en scene og optræde for jer har været den største oplevelse. Og så har jeg lært, at lige inden jeg skal på scenen, så skal jeg tisse. Hver eneste gang. Men herefter besluttede jeg mig for at prøve at lave mit helt eget show. Det var svært og også lidt skræmmende pludselig at være helt alene om at lave et show. Kunne jeg overhovedet det? Og ville I synes, at jeg var sjov, selvom Elgin ikke var med? Det var jeg nødt til at finde ud af, og i 21 havde mit første soloshow, Gamerlife, premiere, og det sluttede i 2022. Det show er min hidtil største succes som YouTuber, og noget som jeg er meget stolt over og meget taknemmelig for, at I har taget så godt imod. Jeg er allerede i gang med at skrive næste show, men det er ikke det, som er min hemmelighed, selvom det faktisk var lidt hemmeligt. I 2018 skete der også noget helt andet i mit liv. Efter noget tid, hvor det bare var mig og Simba, mødte jeg nemlig min kæreste Lisbeth, som hurtigt flyttede ind i min lejlighed i Brønshøj. Faktisk havde vi ikke engang været kærester i et år, før vi pludselig boede sammen. Alt føles rigtigt, og vi var klar til næste del af vores liv sammen. Undtagen én ting. Lisbeth kan nemlig ikke tåle kat, så Simba var nødt til at finde et nyt sted at bo. Hvis du har læst mine bøger om Simba, så ved du det måske allerede. Men i 2019 flyttede Simba hjem til min mor. Hun havde i forvejen både en hund og to katte, og Simba var ikke gode venner med nogen af dem. Men hos min mor fik han lov til noget, som han i hele sit 11 år lange katteliv aldrig havde prøvet før. Han blev nemlig en udekat, og det elsker han. Så kan han godt lige klare, at hunden den lugter grimt, og de andre katte er nogle divaer. For at være udenfor er det bedste, han ved. Han har fået nye venner, og hvem ved, måske er der også en ræv blandt dem. Der gik ikke lang tid, før vi ville have noget større at bo i. Noget med en have og noget plads omkring os, så i 2020 besluttede vi os for at lede efter et hus. At finde det helt rigtige hus er noget af et projekt, kan jeg godt fortælle jer. På et tidspunkt blev jeg så forelsket i et hus i Ganløs, at jeg bare ikke kunne sove. Jeg lå næsten hele natten og så på billederne og drømte om, hvordan jeg kunne indrette det, og jeg glædede mig til at vise det til Lisbeth om morgenen. Hun kiggede på det i 2 sekunder og sagde, nej, det skal ikke være det hus, og så lagde hun sig til at sove igen. Et hus skal føles helt rigtigt, når man køber det. Og i maj 2020 købte vi det helt rigtige hus i Vanløs. Det skal godt nok have skiftet taget, og så skal hele første salen renoveres. Det skal underetagen sådan set også, og kælderen den skal nok også have den helt store tur. Men heldigvis så er den slags billigt for tiden, har jeg hørt. Jeg friede til Lisbeth samme dag, som vi flyttede ind i huset i oktober. Og heldigvis sagde hun ja. Vi er ikke blevet gift endnu, men datoen er sat, og vi har fundet det helt rigtige sted. Så nu skal brylluppet bare planlægges, og Lisbeth er allerede i fuld gang. Det glæder vi os meget til. At få vores eget hus har været fantastisk. Al den plads, egen have med fugle og blomster, og så naboerne søde. Jeg har indrettet et super lækkert studie i kælderen, hvor de videoer, I ser i dag, bliver optaget. Det burde jeg nok snart lave en setup-video med egentlig. Min gode ven Daniel, som I kender som den mandige El, er flyttet til Næstved, hvor han bor med sin kone og sine 2 små børn. Vi ses stadig, og indimellem laver vi en video sammen. Vi har også talt om at lave et show mere sammen på et tidspunkt. Det glæder jeg mig til. Men kender du det, når du føler, at der mangler et eller andet? Du ved måske ikke, hvad det er, men du kan mærke det. Og det er den hemmelighed, jeg har holdt for jer. For tilbage i august i 21, der var på en lille ferie med Lisbeth i Sverige. Og på den ferie fandt vi ud af, at Lisbeth var gravid. Der gik rigtig mange følelser gennem os, men mest af alt overvældende glæde. Tiden gik, og maven blev større, og babyen indeni begyndte at bevæge sig.
Jeg kunne mærke ham, og han reagerede, når jeg talte til ham eller sang for ham. Jeg lavede på et tidspunkt en pruttelyd på Lisbeths mave, og så spjættede babyen helt vildt. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt at være far. I dag er vores søn endelig kommet til verden, og vores lille familie er blevet én person større. Jeg håber, at min søn bliver min allerstørste fan, og jeg ved, at jeg bliver hans. I dag starter jeg med at lære, hvordan man passer en baby, fordi der følger ikke nogen brugsanvisning med. Jeg må nok bare gøre mit bedste og håbe, at det er godt nok. Hvad det hele betyder for kanalen, det ved jeg ikke endnu. Det må jeg finde ud af hen ad vejen, og jeg håber rigtig meget, at du følger med, ligesom du har gjort indtil nu. Jeg glæder mig rigtig meget til fremtiden med jer og min nye lille familie. Hej alle sammen. Det her, det er Christian. Kan I se ham? Han sover lige nu, og jeg kan ikke lige anføre alt lys i hovedet, så jeg kommer til at gøre det lidt kort, men Christian, han blev født i søndags, og han er min søn. Og det er den store hemmelighed, jeg har holdt for jer, fordi jeg har ikke sagt noget om, at vi skulle have en søn. Men han er kommet til verden nu, og han har 10 fingre og 10 tær. Og han er sund og rask, og alt gik godt. Men jeg kommer til at bruge de næste par uger på lige at lære, hvad man gør med sådan en baby her, fordi det ved jeg ikke. Han er super sød. Men han har også meget arbejde. Jeg har ikke fået særlig meget søvn de sidste par dage. Og det får jeg nok heller ikke de næste 5 år, eller sådan noget. Men for nu, der går der lige et par uger, før der kommer videoer igen, fordi jeg skal lige være sammen med min søn. Men så kommer jeg også tilbage, og så kommer der en hel masse videoer igen. Så skal vi ikke bare sige, at like den her video, hvis I er glade for, at Christian er kommet. Og så ses vi bare i den næste.